Hej, velkommen til Hækler og Strikker. Ja, det gør jeg. Jeg strikker nok mest lige i øjeblikket. Jeg hedder Marianne, og det her er min overdækket terrasse, som jeg rigtig godt kan lide at være ude på, når det er godt vejr. Og det må man sige, at det er det i dag. Og Peanut, han kan ikke helt beslutte sig for, om vi skal være indenfor eller udenfor, så jeg lader lige døren stå åben. Hvis det bliver for koldt, så må jeg gå hen og lukke den, og så må han enten banke på eller gøre, hvad han har lyst til. Jeg har taget mine kolumnehuser med herud på den overdækket, for at man ligesom lige kunne se, at de er lavet. Og det her, det er den sidste nye. Det var den, at jeg snakkede sidste gang om, at jeg havde taget fruen med ind i garnskabet, og hun havde valgt garn. Så det er garn fra Ladybug Yarn. Og egentlig så havde jeg jo tre nøgler, hvor jeg havde tænkt mig, at jeg skulle lave den træfarvet, men der var lidt for meget gul i den, så jeg valgte at købe en mere af den, der var mest lyserød. Sådan så det er, at det bare er blevet lyserødt og lyserblåt i stedet for. Fordi ellers ville der have været gul hernede og gul på ærmerne. Og gul er jo ikke ligefrem min favoritfarve. Det må jeg jo indrømme. Men de er rigtig dejlige. Jeg er rigtig glad for dem. Og det er det, jeg altid er på. Jeg har også en på i dag. Det er den, der er strikket i garn fra et yarn. Den, der hedder 80'er Demon. Ja. Yeah. Og så kan vi jo lige så godt komme til det, fordi jeg er selvfølgelig i gang med en kolumnehus mere. Hvis ikke du ved, hvad kolumnehus er, så er det en bluse, en opskrift af Petit Knit. Ja, min er godt brugt med kaffepletter på, fordi jeg bruger faktisk ikke opskriften mere, fordi nu har jeg fået tilpasset den sådan, som jeg gerne vil have den. Og selvom der er mange ting, min krøllede hjerne ikke kan, så kan du nu huske, hvordan jeg skal strikke en kolumnehus. Kumulus. Kumul. Jeg ved ikke, hvordan man skal sige det. Sådan der. Okay. Og jeg mener, at den her normalt skal strikkes i noget mohair. Men jeg er jo ikke glad for mohair, så jeg så har jo bare strikket den i de garner, jeg godt kan lide. Og jeg kan godt lide enten et for socks, altså et strømpegarn, eller hvad det hedder det, single merino, eller merino. Det kan jeg godt lide, og så sammen med en lace. Men den er jeg i gang med, fordi jeg havde købt noget garn hos Garnudsalg. Det her Black Heel Cotton Wool. Og jeg synes, at farven er sindssygt smuk. Men jeg havde så tænkt, at der ville jeg godt have en sommerbluse. Og der havde jeg jo købt opskriften på Nille sommerbluse, og den havde jeg så ikke kunne få til. Min hjerne har ikke ville samarbejde, men pludselig i weekenden, så ville den gerne samarbejde, og så forstod jeg noget af opskriften, sådan så det var, at jeg faktisk kunne komme i gang. Og jeg havde faktisk også fået strikket, jeg tror sådan et stykke her på bærestykket, men jeg synes bare ikke, at det blev pænt i det her, altså maskebilledet blev ikke pænt i det her garn, og jeg synes, det var utrolig hårdt at sidde og lave med, og de der sådan fire kløver, der skal komme, og sådan noget, de så bare ikke pænt ud. Hvis jeg stadigvæk har billedet, så kan jeg sætte det ind et af stederne her. Men jeg tænkte alligevel, altså jeg vil rigtig gerne have noget af det her garn, fordi jeg tror, at det bliver vildt lækkert, når det bliver vasket. Når man sidder og strikker med det, så er det utrolig hårdt. Der er ikke noget, der giver noget som helst ved dørene i det her garn, men det er bare hårdt. Det minder om en tynd udgave af Dropspil. Og det er bare hårdt at sidde med, at der går et stykke tid, når man har strikket i de bløde garner, der ligesom har noget smidighed i sig, så er det meget hårdt at springe over og så strikke sådan en her, synes jeg personligt. Men jeg tænkte, ah, det skal da være løgn. Jeg pillede den op, og så gik jeg i gang med at slå op til en kolumnehus. Og der synes jeg altså, at maskebilledet bliver meget pænere, end det gjorde, da jeg strikkede. Man kan selvfølgelig godt se i garnet, at det har været strikket og pillet op. Men den giver altså et pænere maskebillede, end den gjorde, da jeg strikkede sommerblusen. Så sommerblusen, den tror jeg simpelthen, jeg skal have strikket i noget merino. Enten single merino eller almindelig merino, fordi hvor det giver så lidt, og måske at det bliver pænere. Men det her tror jeg bliver okay som en kolumnehus. Det har jeg i hvert fald tænkt mig at holde mig til. Og så skulle jeg måske lige vise, at den taske, jeg snakkede om sidst, den er lige her. Den, jeg købte hos Birkefiber.
Den er rigtig fed. Og Peanut kan faktisk være i den. Hvis jeg stadig har et billede af, hvor Peanut han sidder i tasken, så kan jeg lige sætte det ind her et af stederne. Men den er i hvert fald, den er fed. Og der er sådan noget stof i her, sådan, så man, og sådan en bit, så man kan lukke den, så de ikke lige ting flyver ud. I tilfælde af, at man skulle komme ud i en orkan. Fordi når man er mig, så kommer man jo ikke andre steder end her, så der er nok ikke den store chance for, at der er noget, der sådan lige flyver ud og væk nogle steder. Jeg har lavet nogle optagelser, og dem tror jeg, at jeg vil sætte ind her. Og det er, hvor jeg snakker om garnvalg, fordi jeg vil rigtig gerne i gang med en trøje i weekenden, fordi jeg er blevet færdig med den. Og så var jeg sådan lidt, selvfølgelig er jeg i gang med den anden, men jeg kunne godt tænke mig at komme i gang med en anden bluse. Og der havde jeg jo nogle forskellige farvevalg af garner, jeg egentlig havde besluttet mig for. Så det videoer vil jeg lige sætte ind her, og så tager vi den derfra. Altså, jeg sidder faktisk herinde ved min symaskine og er ved at sy en taske, men kroppen gider ikke rigtigt, at jeg skal sy. Og så er det jo så, at når jeg sidder her ved min symaskine, så har jeg mit garnskab lige herovre. Og der var jo noget garn, jeg rigtig gerne ville i gang med at strikke en bluse af. Og der havde jeg jo blandt andet den her, som jeg havde fået, som Malene farvede til mig efter en potluck, jeg så hun havde. Som jeg gerne ville strikke sammen med noget andet, hvor det her skulle være oppe i bærestykket. Og der havde jeg købt den, der hedder Pastel Pink. Men jeg synes, at den blev for fesen til den. Er farven nogenlunde herinde i dag? Jeg tror, den viser farverne sådan nogenlunde. Jeg kan. Jeg skulle slet ikke optage i dag, men inden jeg begynder at vende garnet op, så tænkte jeg, at det var meget rart lige at optage og vise, hvad det var, jeg havde tænkt mig. Men det var denne her, og så havde jeg tænkt, at jeg skulle have sådan her to med til kroppen og ærmerne. Men så synes jeg alligevel, at det blev for fesent i den lyserøde, så jeg ville godt have en skarpere lyserød. Og så havde jeg jo set den, der hed Kirsberdrøm, som Strik Manille havde fået nogle af, og Henriette for Strikkersluder havde købt en af. Så dem bestilte jeg to af, fordi jeg skrev til Malene, og hun og spurgte, om de var mere røde, end de var pink, og hun sagde, at de var mest pink. Men nu her, hvor de er kommet, så synes jeg slet ikke, de er pink. Jeg synes, de er røde. Og jeg synes slet ikke, de passer sammen med denne her. Overhovedet. Så jeg synes, de er meget røde. Det er i hvert fald ikke, det er ikke pink, som pink er i min verden. Så de skal ikke strikkes sammen med det her garn. Det er helt sikkert. Så jeg tror, og så havde jeg jo planlagt, at jeg havde den her sådan strømpegarn, som der skulle glimre, som der ikke glimre, men jeg så ville strikke sammen med de her to. Og noget glimmergarn. Men nu synes jeg jo så, at de her, det vel passer, at det bedste valg sammen med denne her. Altså den, der hedder Pastel Pink. Så det her, det bliver altså et sæt. Det gør det altså. Og så er der denne her. Den tabte mærket. Der har jeg så fundet en gammel Birker Bæv frem. Den hedder Æblerose. Og den tænker jeg, at den kan godt gå sammen med denne her. Og hvis der så skal, tænker jeg, at der skal være noget lidt mørkere nederst på kroppen og på ærmerne, så har jeg den, der hedder Fersken fra et jern. Så jeg tænker, at, og den her, den hedder Peach. Så jeg tænker, at det godt kan blive til et eller andet. Og hvis det så er, at jeg skal have en følgetråd med, så har jeg sådan en her fra Yarn by Sanders. Den har sådan lidt grønligt i sig, og lidt beige. Jeg har også en, jeg har to rester af noget af det her, hvor det er mere lyserødt, så det kan også være, at det bliver det,
jeg putter i. Og nu når jeg sidder den her, så kan jeg faktisk godt se en lille smule glimmer i det. Kan jeg vide, om I kan det? Se, der er der en lille smule glimmer. Men det er stadigvæk ikke, hvad jeg vil kalde for et glittergarn til en glittersok, men der er lidt der. Ja, så det her, det bliver sådan, som jeg hele tiden havde tænkt, selvom jeg synes, det er lidt for fesen i forhold til det der. Men det her, det er bare ikke, det er ikke pink i min verden, det er rødt. Og hvis der er noget, jeg ikke kan udstå, så er det af gul og røde farver. Så det bliver det ikke. Den er altså ret fed. Og jeg regner med, at det er det her, jeg går i gang med først. Og der tror jeg, at jeg har besluttet mig for, at det skal være en alenehold med Samsø. Jeg kan ikke huske, om den hedder Ella eller Bella. Men det er den, hvor der er mange, altså hvor der er blade heroppe. Kunne det ikke blive meget pænt? Det finder vi ud af. Og jeg vil jo så have en glimmertråd i. Vent lidt. Jeg får lige lov til at se en rød glimmer her. Nu går jeg lige hen og finder. Så vi lige kan finde ud af, hvad for en glimmer det skal være, at jeg putter i bagerstykket. Jeg har en sådan, kan man sige det, den er, hvis nu jeg flytter mig, jeg ved, om jeg skal flytte øjnene, sådan lidt multifarvet. Men sådan med guld, og den her, den er sådan mere multifarvet med kover, og en guld og en kover. Vi skal finde ud af, hvad for en, der er pænest. Okay, det går sådan her. Okay, hvad har jeg til sidst at se? Hvad er det her? Ja, det her. Jeg tror, at det bliver denne her. Og sammen med denne her. Og så fik vi det mindste. Så fik vi det på det rene. Jeg skal ikke putte garn i munden. Det smager ikke så godt. Så jeg vil prøve at se, om jeg kan få syet tasken videre. Og så vil jeg vende det her garn op bagefter. Nå. Det lykkedes mig at blive færdig med at få syet den her taske her. Så lidt overgav kroppen sammen. Så jeg har jo stadig ikke siddet og kigget over i mit garnskab, og jeg har siddet og kigget på de her garn, jeg havde valgt, og jeg har vundet det op endda. Og så sidder jeg bare og tænker, det ligner ufattelig meget, rigtig meget af det, som jeg har strikket her de sidste par gange. Faktisk. Så det gider jeg ikke. Selvom jeg har vundet op, og jeg har gjort det klar. Og så tænker jeg denne her. Altså, jeg synes, den er rigtig, rigtig smuk. Jeg synes bare ikke, den er pink. Den er vildt flot farvet. Men jeg synes bare ikke, den passer til mit fjæs og til mit hår. Og den her farve hår, den har jeg altså altid. Så det kan være, at alene hun vil have dem, fordi jeg skal ikke have noget i det i hvert fald. Det er noget smuk, men ikke til mig. Og så sad jeg og kiggede over i skabet og tænkte, mens jeg syede og har set podcast med lige en omgang mere. Og så fik jeg øje på det her.
Det er fra Birk & Berg. Det er farvet af birk, tror jeg. Nej, det er farvet af bær. Og dem har jeg 3 nøgler af. Og det var egentlig dem, jeg havde tænkt mig, jeg skulle have en ankers i. Men, nej, det tror jeg ikke er det. Altså, det ligner selvfølgelig også lidt den her, jeg har på nu, som der er strikket i. Det kan jeg snakke om på et andet tidspunkt. Det. Men de her farver, de taler meget mere til mig, end det andet gør. Eller de andre taler også til mig, men det er bare det, jeg har lavet rigtig meget af her på det sidste. Så. Så spørgsmålet er så bare, om jeg skal putte en glimmer i. Og hvad er det egentlig for noget garn? Det single merino, den er jo sådan lidt tyndere i det. Er de alle 3 der? Ja, det er det samme. Og jeg synes, de er helt vildt smukke. Gør de ikke noget meget godt til min hårfarve? Det tænker jeg lidt, at de gør. Hvad er det her? Det er altså det, der mærkes rigtigt. Altså, man har jo også kun en mening, til man finder hinanden. Så fik I se lidt om mine idéer til garn og frem og tilbage. Og jeg har taget det her med ud, fordi jeg synes, at det er, altså garnet er ufatteligt smukt. Og det er virkelig, altså virkelig farvet pænt, og det chancerer bare så godt. Men det passer bare ikke til min illusion af, eller hvad det hedder. Bare ikke til, hvordan pink er i min verden. Så jeg skal have fundet ud af, hvad jeg skal med dem her. Om de eventuelt skal blive til en giveaway, eller jeg skal også lige have hørt min strikkeveninde, om hun kan lide det, om det er noget, hun vil have. Så det finder jeg ud af. Det kommer i hvert fald ikke til at ikke at blive brugt. Det bliver bare ikke brugt af mig. Men smukt er det på sin egen måde. Og så kom jeg jo selvfølgelig i gang, og jeg skulle beslutte, hvad det var, at jeg ville strikke af garnet fra Birk & Berg. Og det fandt jeg her. I bogen Ego Strik af Lene Holme Samsø. Og det er blevet til Ella, den som der er på forsiden af bogen. Jeg ved ikke, om man kan se det, men du kender den sikkert godt. Det er den med bladmønstret, som alle sikkert har strikket, som der er strikkere. Bare ikke mig. Jeg har kun strikket den i babystørrelse. Jeg har strikket den som en babybluse, og jeg har strikket den som 2 babycardiganer. Men nu var det tid til, at jeg skulle have en bluse. Og jeg er lige præcis blevet færdig med diagrammet her til formiddag. Og det ser sådan her ud. Jeg ved ikke, om man kan se glimret. Nej, kan man nok ikke. Men jeg har valgt at føre denne her med i. Og den er kun med i selve diagrammet. Men den er ikke op i ribben, og den er kun med i diagrammet. Det vil sige, at jeg har klippet enden nu, og så skal jeg til at kun at strikke med selve garnet. Og jeg synes bare, det er helt vildt smukt, det garn. Det er virkelig flot. Fuld knald på, og alligevel sådan lidt pastelagtigt. Så den er jeg i gang med at lave til mig selv. Ikke en babystørrelse den her gang. Og så må jeg se, hvornår jeg kommer videre med det andet. Det er jo ikke til at vide. Hvad er der mere sket siden sidst? Lånestrømper. Det er rigtigt. Jeg har strikket april månedstrømper. Og jeg ser altid med hos Jabala. Og jeg har også fulgt med i hendes samstrik. Strik danske
hedder den strik danske strømper med jaffelaf? Det ved jeg ikke. Men tit har jeg faktisk købt de opskrifter, som det er, der har været på de strømper, der er skulle lavet. Jeg har bare ikke fået lavet dem. Men den her gang, der var der den, der hedder Game of Hearts. Kan man se den sådan der? Og dem synes jeg simpelthen, de var så flotte, så jeg blev simpelthen nødt til at prøve. Og det har jeg så også gjort, og jeg synes, det er lykkedes sådan nogenlunde. Jeg ved ikke, om jeg kan dreje den sådan, så man kan se det. Er det denne her? Der er en af dem, hvor jeg har for mange ret brangmasker. Det tror jeg var den. Jeg kan lige prøve at dreje dem lidt mere. Det er fordi, at min hjerne, den tænker jo, som den selv tænker, og som den selv synes, tingene skal være. Så den havde sat en række ret vrang for meget ind. Men sådan der. Og jeg vælger jo at kun gøre det på den øverste del af strømpen, fordi mine fødder kan ikke lide, at der er noget, der kan mærkes hernede på, når de her er på. Så derfor er det kun heroppe. Jeg synes faktisk, det er et rigtig, rigtig sødt mønster. Så dem kunne jeg godt finde på at lave igen en anden gang. Men det var min april måned strømper til A Lonely Sock Ladies udfordring. Og så kommer vi jo til, at jeg skal finde ud af, hvad jeg skal strikke i næste måned, i maj måned. Hvad har vi i dag? Jeg tror, vi har den 18. april. Det tror jeg, det er. Så der er jo stadigvæk nogle dage til, at det er tid til at strikke stribede strømper igen. Jeg kunne selvfølgelig bare slå op til nogle strømper og strikke dem, men jeg tænker også, nu vil jeg jo rigtig gerne have strikket på mine to bluser, så strømpestrik kan nok godt vente. Jeg må holde mine strømpeabstinenser lidt endnu for mig selv. Men derfor kan man godt finde det garn, som der skal bruges til næste måneds strømper. Og jeg har taget min lille kasse med af de nøgler, jeg har af Lonely Sock Lady. Jeg har købt jo garnklubberne, både den, der hedder Rose Garden og I Love My Life. Og jeg må sige, at mit valg det ligger lidt imellem de her tre. Jeg tror, ja, det gjorde hun. Hende, der strikker 12 uger strømper ud fra bogen. 12 uger strømper. Eller 12 uger. Nej, ikke 12. 52 uger med strømper. Det er helt væk lige nu. Det er hende, der hjalp mig med slipover. Stockholm slipoveren. Ej, det er da pinligt. Trillestrik. Strik med trille. Trillestrik. Lige meget. Men jeg mener, hun strikkede den her farve op i hendes aprilstrømpe. Dog uden den grønne kontrast. Men jeg vil strikke dem her, som Lone har tænkt sig med den her kontrast. Jeg skal så bare beslutte mig for, om det skal være et med et mønster i, eller om det skal være min helt almindelige vanillasok, hvor der jeg laver noget lidt rib op bagpå. Men jeg synes, at den er smuk. Virkelig smuk i farven. Jeg har lidt overvejet, om jeg skulle prøve. Jeg har købt den der garnpakke fra Flittelise. Med Karin Højkilde, hvor det er, at hun har farvet garnet. Og så er der en anden, der har lavet mønstret til for cancer. Og der har jeg lidt overvejet, om jeg skulle prøve opskriften. Eller sløjfe for cancer. Om jeg skulle prøve den opskrift i den her måneds, altså i maj måneds strømper. Men det ved jeg ikke helt, fordi jeg har også en masse andre strømpeopskrifter. Den her violasokker har jeg kigget på i lang tid. Den mener jeg også var en, der var med i Jaffa Labs strømpestrik på et tidspunkt. Og Trilles englevinger. Og Jaffa Labs Edis strømpe. Og Fjordens Bølge, også med Trille. Og kommer fredag superhelt. Så jeg ved ikke helt, og jeg skal vælge at strikke
maj måneds strømpe. Om det bare skal være en almindelig, eller om det skal være med et strømpemønster. Strømpemønster. Efter en strømpeopskrift. Under alle omstændigheder, så vil det jo kun være en strømpe fra, altså mønstret være på det oppe og ikke nede på foden. Så det skal jeg lige beslutte. Det skal også være noget, der ser pænt ud på striberne. Men altså, alt ser pænt ud på striberne, gør det ikke? Nogle striber er smukke, sådan at det er bare. Jeg står lige her, fordi jeg har jo slæbt alverdens ting med herud for at finde ud af, hvad jeg skulle snakke om i dag. Fordi egentlig synes jeg ikke, jeg har noget særligt at snakke om. Men der er gået 2 uger siden sidst, og så plejer jeg jo lige at tjekke ind. Kan se, hvad jeg har købt. Fordi jeg købte jo det der silke hos Unique Garn, det blå silke. Og så viste Jan by Sanders denne her silke. Det står sådan der. Og der var jeg desværre for langsom, så jeg fik kun fingrene i 2 nøgler. Men jeg har jo også tænkt mig, at det skal være en sommerbluse, og den skal være med korte ærmer. Men når jeg siger korte ærmer, så det er ikke korte ærmer her, så bliver det korte ærmer hertil, fordi jeg har rigtig meget grimt løst hud siddende på armene, som jeg ville have det dårligt med, at de hang ud under en, altså at man kunne se det, hvis t-shirten gik hertil, så ville jeg ikke gå med den, så er det bedre, at jeg strikker noget, der er længere, som jeg så har tænkt mig at gå med. Men der har jeg en lace, som der er næsten samme farve som det her. Så det tænker jeg, at jeg kan lave noget af på ærmerne, hvis det er, at der ikke er nok. Jeg ved ikke, hvad jeg vil strikke, men et rigtig godt bud vil være en columnus, fordi at jeg er så vild med den V-hals. Jeg kan bare rigtig godt lide V-hals, som du nok har opdaget. Ellen for The Dream Knitters Journal, Ellen Bisgaard, hun viste også i sin den video, hun lige har uploadet, at der er en, der hedder Poppy T med V-hals. Og den var jeg også inde og kigge lidt på. Den er sådan lidt mere, jeg tror, den er lidt mere rummelig, end i hvert fald, hvad jeg strikker kolumnlussen. Og jeg skal lige ind og se, om det er en opskrift, jeg vil købe. Og eventuelt prøve at strikke i stedet for kolumnlussen. Men det var i hvert fald også en idé med hvid hals, fordi nu ved jeg godt, at jeg laver eller en med rund hals, men jeg kan bare bedst lide hvid hals. Så det skal i hvert fald være en bluse med hvid hals. Så om det bliver den ene eller den anden, eller et eller andet, hvor jeg bare måske tager hovedhaløjen heroppe fra, og så finder på noget andet nede. Man kunne sagtens tage noget mønster af Nilles og sætte hen over her, eller sætte over nede, hvis det endelig er, at man vil bruge noget med 4-kløveret. Hvis der skulle være lidt mønster på. Men det er i hvert fald bare smukt, og det passer til mit hår. Og mine negle, jeg ved godt, de ikke er kønne. De er korte, og der mangler neglelak, og jeg skal have dem ordnet, men gad simpelthen ikke for dims med det her til formiddag. Jeg valgte at strikke og hygge mig. Birkefibre, hende har jeg jo lige snakket om med tasken, men hun har også farvet en farve, hun kalder Margrethe den anden. Og jeg synes simpelthen, den var så smuk, så den blev jeg nødt til at købe. Så der har jeg købt 3 nøgler, så der burde også være til en trøje. Og jeg har så købt hendes garnklub Maj. Jeg tror, den hedder, da aborten blev sat fri, eller et eller andet i den retning. Det burde jeg måske lige have undersøgt inden, men den ligger pænt der og pakket ind. Christina havde så også lagt en lille pose med noget garn i. Tak, Christina. Never gonna happen. Orange og rød. Her er summen af farver, jeg havde. Garnet er jo vildt lækkert, og det er smukt. Men jeg er sikker på, at det vil bo meget bedre og have et bedre liv hos min veninde. Så det flytter hjem til hende.
Men det er rigtig lækkert, og det er smukt. Jeg kan godt se, det er smukt. Jeg kan bare ikke lide farverne. Men sådan er vi så forskellige. Og heldigvis for det, fordi så er der noget til os alle. Det tror jeg er, hvad jeg har lavet af indkøb. Har jeg virkelig ikke købt andet? Det ligner mig dårligt. Men det er faktisk det. Jeg har været på indkøb i mit skab. Jeg synes altså, jeg glæder mig helt vildt til det her, det bliver færdigt. Og jeg kunne finde ud af diagrammet. Jeg tror faktisk ikke, jeg har lavet meget mere end 3 fejl. Så det er virkelig stor succes bare det her, når det er mig. Jeg ser, om man ikke kan se glimret. Måske jeg tager jeg med ud i solen, så man kan se det bagefter. Jeg har taget en anden ting med, fordi jeg kunne godt tænke mig at strikke det her sjal. Jeg ved godt, at jeg er i gang med et alkemisjal, og jeg skal have lavet det færdigt. Men det her Vesterhavssjalet her, jeg synes bare, det er så smukt. Det er Liselotte Veller og fra Garnudsal, der har lavet det. Og det er selvfølgelig også der, jeg har købt det. Der er nogle andre billeder i. Jeg tror, at det er Tina fra Hverdagsro, der har vist det, hvor jeg har set, og jeg tænkte, det kunne jeg godt tænke mig. Jeg synes, det er et meget, meget smukt sjal. Men jeg kan huske, at jeg kiggede på opskriften og tænkte, det kan jeg ikke finde ud af. Og så blev den lagt ind på hylden igen. Og det har jeg gjort af et par omgange. Men nu kunne min hoved jo lige finde ud af det der, og den kunne finde ud af Heart of Socks der, eller hvad det var. Og den har kunne lige pludselig finde ud af Nillas sommerbluse. Så det kan være, at der alligevel trods alt er en lille smule håb for, at jeg kan komme i gang med det. Ja. Ja, og så tror jeg bare, det er det. Og så skal vi selvfølgelig lige have afsluttet den giveaway på den lille taske, inden, som jeg satte på inde på Majers Hyggesal. Så der kan vi lige sætte videoen ind her. Hvem det er, der har vundet. Nå, det stod lige i videoen til dig, der har vundet. Vær sød og skriv til mig en privat besked inde på Majers Hyggesal, der hvor du skrev ja tak til tasken, og send mig dit navn, adresse, mail og mobilnummer, og så sender jeg pakken hjem til dig. Men du skal skrive til mig en privat besked derinde, for så ser jeg den. Og fremadrettet, så vil der sikkert komme et eller andet af de tasker, der ligger derinde, eller en anden taske, der bliver lagt ind, eller en pose, eller et eller andet, hvor den ikke vil kunne købes. Og når du ser det, at du kan kommentere under et af billederne, hvor der er et eller andet på, hvor der står, at det ikke kan købes, og henvisning til YouTube, så skriver du ja tak. Og når jeg så laver en video på et eller andet tidspunkt, så trækker jeg lod igen, ligesom jeg lige har gjort. Og ja, så er det bare en giveaway. Og jeg har godt læst rundt omkring, at der er nogen, der synes, det er irriterende med giveaways og sådan noget, og alt det der med portoen, men hos mig, jeg betaler portoen, og jeg laver giveaways, fordi jeg synes, det er hyggeligt. Alle kan lide at vinde noget, og alle har en lige chance her, som der deltager, fordi at det simpelthen er min app, der gør det. Jeg har ingen bestemmelse over for det. Jeg starter bare appen, og så kører den, og så trækker den en vinder. Og det synes jeg er hyggeligt. Og hvis man skal sige reklame, så kan man sige reklame, hvis det skal være egen virksomhed. Men jeg har ikke nogen virksomhed. Jeg syr for at holde mig selv i gang. Lige i øjeblikket kan jeg ikke sy, fordi det gør pisse ondt. Min krop, den er dum og gider ingenting. Det gider dårligt at strikke, men sådan er det. Og ja, Peanut, hvad laver du? Peanut, han har nu bladet i hele hovedet. Han har været et sted, han ikke skal være. Men ja, så har jeg faktisk ikke mere at sige. Så det var alt det. Bladder, bladder, vi får fra mig den her gang.
Jeg vil sige tak, fordi at du så med. And now it's time to pay the price, hvis du har lyst. Og ellers lad du bare være. Og du er som altid velkommen til at følge med inde på Facebook på Majers Hygge derinde. Der lægger jeg op en lille ting hver morgen, hvor det er, at du så kan kommentere på og lægge dit bedre og dit strik ind, hvis det er noget, du har lyst til at dele. Så ja, ha' det godt. Pas på dig selv. Hej hej. Skulle vi lige se, om vi kan se det her glimmer her. Det kan vi ikke. Det var da irriterende. Den her vej kan vi se det. Det er smukt, er det ikke?